sted mig at holde op med det pis. Og sidste gang jeg kalder på to S'er, er færdig. Kraften var nok. Så skal jeg selv blande kortene fra nu af. Sådan, så her. S til dig, ikke? Ej, det er jo så sygt det der. Nej, stop nu. Nå, giv mig det her tænds. Nej, splyk. Jeg tabte 1 million, jo. Kontanter. Nyt op. Jeg sætter mig billedet. Ja, jeg sidder bare her og blander helt vildt ud af stakken, tror jeg. Og hvem er det egentlig, der? Nå, det er pojken her. Tak. Nu er du lige tager. Det er sit mor fra pojken. Jeg kom nu den her film og delte ud. Hvorfor så har han lukket shoppen ikke, var han ikke? Åh, hvad? Hvad sygt det flop, det her. Hvad sygt flop. Kan du lige vende skærmen? Ja, ja, jeg har løbet den lige en gang. Nå, og det er vil du starte selv, Pakke? Ja. Slow motion. Ja, vi ved, at han filmer kun, når han bor her nu.